kunsten for landmanden, når han skal gøre hans jord produktiv og avle et godt udbytte på hans jord, jamen, så det han gør jo egentlig, og det er også det, der måske er, eller nok er, i virkeligheden er en af årsagen til, at vi har mistet rigtig meget variation i vores landskab og mistet meget på biodiversitetskontoen. Når landmanden de får avlet godt, jamen, så den våde jord, den dræner de, og den tørre jord, den vander de, så man får noget jord midt imellem, som egentlig hverken er tørt og næringsfattig, eller noget, der er fugtigt og vådt. Og det illustrerer det her egentlig meget godt, den her lille plet her. Vi står på noget let sandet jord, som egentlig er gammel hede, som med tiden er blevet opdyrket. Og her kan I se, der er en vandingshydrant til markvandingen. Og bare den smule vand, der er her, og når de kobler vandingsanlægget af og på, og det står og sprøjter lidt, når pumpen den kører, så kan I se her rundt omkring hydranten, der er vegetationen meget mere grøn og meget mere kraftig, end den er egentlig herover bare lige 2 meter herfra, som egentlig er normal tilstanden for vegetationen på den her lokalitet, som er den her lave, lysåbne og sparsomme vegetation, hvor der kommer masser af forskellige arter. Hvor herover igen, hvor vandet havde påvirket, jamen der er det nogle store dominerende græsser. Det er store skraber, som vi helst ikke heller ikke vil have, som mange er kede af i hvert fald. Men så er det her grove, kraftige vegetation, som kommer til at dominere. Og så snart vi mister vandet, jamen så kan de her små nøjsomme arter, så kan de igen konkurrere. Her der har vi en plet, hvor der ja, som sagt er regnfand, og der er noget hundegræs, og det er sådan en lidt mere tæt og grov eller voldsom vegetation, der er her. Og det er jo her, som sagt, at kordingværlingen eller guldspurven sidder her i toppen af græs eller på regnfanden. Og så har de rederne lige hernede i rabatten. Der kan de finde masser af god dækning hernede. Det kunne også have været en agerhøne eller en fasan, der havde fundet et sted at lægge sin rede og sin æg i sådan en rabat her. Og i Tyskland blandt andet, der anser man for at være en af de arter, hvor der er rigtig mange insekter tilknyttet. Så der så man den ud i sin vildblanding og mange steder. Fordi man simpelthen den tiltrækker så mange insekter. Om vinteren, når afgrøderne så er væk, og mange af de andre urter og græsser i rabatten er visnet væk, og i det tidlige forår, når trækfuglene kommer tilbage igen, jamen så sidder blandt andet kornværlingen eller bumlærken, den sidder her i toppen af sidste års blomsterstand og synger sin meget karakteristisk sådan trillende sang. Så sidder de her på de højeste punkter i vejrabatterne og synger for at hæve deres territorie og tiltrække mage. Nu har vi lige set på den her høje, kraftige vegetation, som egentlig fungerer rigtig godt som redebiotop for vores småfugle. Og herovre på den anden side, jamen, der er det lidt mere næringsfattigt og en lille smule mere tørt. Og så bliver vegetationen også helt anderledes. Her er fløjlsgræsen, der står her, ligesom meget løst og hvad hedder det, nu vejer i vinden. Og her har vi kællingetanden, som er også en af de der arter, vi kender fra vores tørre, næringsfattige, lysåbne naturtyper. Og masser af insekter, der er helt vilde med kællingetanden. Og så har vi hvid okseøje, som også står og blomstrer hele vejen hen her i rabatten. Og i samspil med alle de andre arter, hvis man kigger hen, det er jo et blomsterflor lige nu. Og med en meget, meget lang blomstringsperiode, så der er jo hele foråret og hele sommeren til langt ind i efteråret, der er jo blomster og blomsterne arter og planter her i den her rabat. Og den her lysåbne struktur som modsætning til den anden side, hvor der var hvor vegetationen var noget mere kraftig. Jamen her der kan hønemor eller agerhønemoren eller fasanhønen kan komme herover, og der er masser af lys og luft til, at kyllingerne kan komme rundt i vegetationen her. Masser af sol, så det er rigtig, rigtig attraktivt for insekterne at flyve rundt. Så det summer også nu, og nu er solen ved at komme frem, og så kan vi også se, at der kommer masser af fluer og bier og humlebier her i rabatten her. Nu kommer vi lige fra nogle af de gode eksempler, hvor I kan se, hvordan det kan se ud, hvis man lader være med at slå sine rabatter.
Her sidder vi nu på ved en rabat, som er blevet slået på et rigtig dumt tidspunkt. Midt i juni måned, lige rigtig mange af fuglens ynglesæson. Så der er potentielt en masse ræder og yngel, der er gået tabt, da man har slået det her. Nu begynder græsset at komme igen, og man kan se, at det er græsset, der kommer hurtigt fra start, og det er græsset, der kommer til at dominere nu. Så rabatten vil også resten af året komme til at og mange af de blomstrende urter, og hvis langt fra bliver lige så varieret og interessant, set ud fra et naturmæssigt synspunkt, end hvis den har været, hvis man ikke havde klippet den. Så derfor så skal man overveje kraftigt, inden man begynder at slå sine rabatter, hvad enten man er lodsejer eller kommune eller i andre sammenhænge, hvorfor det er, at man slår dem, og om det er nødvendigt at slå sine rabatter.